Skal du ikke have dit arbejdstøj af? Jo, det skal jeg. Ja. Skal jeg tyk? Hvad? Er jeg tyk? Nej. Lad være, Kensup. Nej, du er ikke tyk. Lad nu være, Kensup. Du er slet ikke tyk, skat. Er jeg tyk? Synes du, jeg ser tyk ud? Nej, jeg synes bare, du er sådan lidt rundere i det, end du plejer. Runder! Lidt på en sådan god, rund måde. En god rund måde. Ja, det er værre at være spids. Spids? Hvad fuck er Så kan jeg spids? bedre lide, at den er lidt rund i det. What? Så du siger, jeg er tyk? Nej, det sagde jeg ikke. Du sagde, jeg var rund. Nej, jeg sagde, at du var rund i det. Du sagde, jeg var rund. Jeg synes, at det er... Det betyder, at jeg er tyk, jo. Jeg synes ikke, vi skal diskutere det her emne. Fordi jeg føler, at jeg er meget ude på dyb vand. Nå. Og jeg kan ikke bunde på det her emne. Men du svarede ikke på, om du synes, jeg var tyk. Jeg synes ikke, du er særlig tyk. Men jeg var rund, så er det jo det samme som at sige, at jeg er tyk. Nej, det er ikke det samme. Det Du kan godt være en lille rund kugle. Og du kan være en stor rund kugle, ikke? Hvad er så? Så mener jeg jo så, at du er en mellemkugle. Det er uhøfligt sagt. På en mellemmåde. Det er jo meget uhøfligt sagt, føler jeg. Far synes jeg... Nej, du skal ikke se min mave. Jeg er tyk, siger far.